Prøv at gå så ujævnt trav med den, når det er mig. Så det så stopper lidt, så går den lidt. Det er ujævnt trav, når jeg, det er typisk. Hva? Jamen, goddag derude. Brice her. Velkommen til endnu en video her på YouTube-kanalen. Jeg er i Dubai, hvor jeg tager ind og besøger Allan Nielsen, som er kæreste med Tina Lund, som er rytter her i... Jeg kalder mig rytter. Ja, hun er springrytter. Springrytter? Ja. Og hun holder til her. Det er ikke her bruger, men det er her, hun har sin heste. I poloklubben, ja. I Dubai? Ja, hun har sine 8 heste her. Ja. Træner og... Ja, også, der er også lidt konkurrence her, ikke? Jo. Det ser jeg. Nu har vi lige gået en lille runde. Det ser jo fantastisk ud her. Jamen, det er skønt. Altså, det er jo et hotel for heste. Altså, hvor har man det henne? Ja. Altså, det har man i Dubai, ikke? Du kommer med en sjov idé. Ja, det ved jeg ikke, men altså... Det var da en idé, at... Ja. Jeg skal op på en hest. Du skal op på en hest, men vi skal jo også lige, hvad kan vi bruge den her? Hvordan kan vi få fodbold med på en måde, ikke? Ja, med hesten, ikke? Ja. Og der ved jeg, at du er rigtig god til at lave tunneller. Okay. Ej, det er måske ikke det, du er mest kendt for. Vi kommer også til at lave en anden video, hvor vi spiller en masse fodbold, hvor vi gør lidt mere fodboldrelateret. Men Allan er kommet med den sjov idé, at vi kan prøve at lave en tunnel, eller nogle tunneller, hvis vi kan, på en hest. Jeg tror, det bliver svært. Altså fire ben, ikke? Altså, det, jeg er jo ikke vant til dem. Det er du jo heller ikke, jo, kunne jeg forestille mig. Ikke på en hest. Hvad med at sidde på en hest? Jeg vil faktisk gerne indrømme, at jeg havde op på en hest, da jeg var meget, meget lille. Men jeg tror faktisk, det var en lille pony. De er jo store. Altså, det er jo 800 kilo rå muskler. Veltrænet. Jeg er faktisk lidt smule nervøs. Hvis jeg skal op på en stor en, er jeg lidt nervøs. Jeg er også nervøs for at prøve at lave tunnelen, fordi jeg er lidt bange for, hvordan den reagerer. Altså, jeg ved, det kommer ikke til at gøre ondt, hvis vi rammer, fordi vi står så tæt på. Men altså, hopper den op, hvis der kommer en bold? Hvor se den elefant engang, der hopper jo, op, hvor der kommer en mus i tegnefilm, ikke? Altså, er vi derude? Nu er vi over elefant, altså. Men er det jo fair nok at sige, måske, at du er lidt kommet ud af komfortzonen her? Det er tror vi er, eller jeg tror, jeg ved, vi er bedste hænder med Tina, ikke? Så okay. Jeg tror, hun kan guide dig lidt. Går vi ind til banen, hvor vi skal være. Men husk at like videoen, hvis I gerne vil se mig op på en hest. Hvis I synes, det er fedt, vi er kommet her. Så like gerne videoen nu. Det er stor pris på. Tina? Ja? Få lige krammer. Tak fordi vi måtte kigge forbi. Det bliver spændende. Jeg glæder mig lidt til at se, hvordan det kommer til at gå. En af hestene står i baggrunden her. Ja, det er faktisk en af de mest vindende hestene i UAE. Den har vundet helt utrolig meget. Okay. Det er jo mit job, det er at få den til at springe og vinde en hel masse inde på springbanen, hvor den springer hen over en masse store spring. Okay, og hvor meget har den rent faktisk vundet? Den ser helt rolig ud. Ja, men den er rigtig rolig, og den er rigtig erfaren, så jeg tror, der kommer en bold flyvende imellem benene. Det tager den helt cool. Okay, for det er jo lidt det, vi gerne vil forsøge. Selvfølgelig skal jeg en tur op på hesten på et tidspunkt, men vi vil gerne se, om vi kan starte med at lave lidt tunneller. Okay, og den er jo rimelig stor. Jeg har aldrig været rigtig glad for hesten. Ikke fordi jeg synes, de er skide søde, men når dyrene er lidt større, så kan jeg godt blive en lille smule bange. Det kan jeg også godt forstå. Man skal også have respekt for sådan store dyr. Det skal man. Men den er altså rolig. Jeg har valgt en rigtig, rigtig sød en, som jeg ved vil tage det helt cool. Okay. Og så hvis den rammer fuglen? Det skal der ikke noget ved overhovedet. Det gør ikke ondt på den. Det skal du ikke være nervøs. Okay, men den bliver ikke, altså den hopper ikke. Nej, det kan godt være, at den bliver sparket, for den er jo ikke vant til, at vi spiller fodbold, vel? Du har ikke prøvet det før? Nej, jeg har ikke prøvet det før. Allan, du har ikke prøvet at lave tunneller på hesten? Så det er ikke noget, vi har øvet. Aldrig spillet mod fire ben på den måde. På samme modstander. Så er der flere ben at ramme, eller ikke? Det er hvad jeg mener. Det er jo et levende dyr, så man ved jo aldrig. Nej. Men altså, hvis du sidder på den, hvis Tina sidder på den, mens vi prøver, okay, så tror jeg, det er mere sikkert. Ja. Okay. Men det er nu, at I har en lidt mindre hest, vi måske kan starte med, og så kan vi gå hen til den. Altså, det burde jo ellers være nemmere ved den store, men for måske gøre en lille smule sværere, så vi har en lille pony eller noget. Skal jeg starte med at hente den? Ja, vi starter med at hente pony, og så prøver vi at lave nogle tunneller på den. Okay, tak. Det gør jeg så. Lad os gøre det. Du starter her. Stiller jeg mig herovre, så går du forbi mig, så prøver jeg at sparke igennem først. Jeg skal gå den her vej? Ja. Den, ja, okay. Yes. Der skete ikke nyt. Vi prøver den anden vej. Altså mit hjerte, det hamrer virkelig. Jeg tænker jo, Allan, det ser jo meget nemt ud, ikke? Er du vant til at lave tunneller? Du ved, når man spiller fodbold, så er det ikke altid det, man gør, fordi det er lidt usikkert jo. Fordi der er stor risiko for, at modstanderen får den. Så det er jo ikke det, jeg har begået mig mest i. Men jeg har prøvet det. Og nu er du stået og griner mig. Ja. Og det ser jo meget nemt ud, når jeg gør det. Det jeg kan sige, det hele handler om timing. Ja. Skal du have et forsøg? Ja, det skal jeg. Det bliver han selv lidt nu, ikke? Jeg kigger lige på det. Jeg kigger ned i jorden med det samme. Ja, ja. Jeg skal jo mit vandtid, ikke? Prøv at se, bare fordi jeg vil have en pause. Så løber jeg med ligesom dig.
Nej, det er rigtigt. Man må godt få to forsøg. Hvad kan det du af? Okay. Og den stykke er forbi. Det er bare så nemt uden at bryde godt. Ja, det var fordi, den skulle spise. Ja, ja. Nå, jeg prøver lige igen. Nej, eller? Ja, det er ikke alt det der på. Tina, kom så på kul. Træk den lige ordentligt. Men det er også god far på, du ved. Det er god far på. Ja! Det var flot, du med venstre. Ja, ja. Det var den, der er tændes på, på hesten. Det er rigtigt. Eller ponyen, ikke? Det er rigtigt. Ja, og hvad gjorde du? Hvad gik galt første gang? Timing. Timing. Ja, jeg var overgearet. Jeg synes også, hvis man skal lige... Altså, nu taler vi om ponyen, ikke? Men hvis vi tænker på rytteren, det var flot løbet også. Synes jeg. Flot løb. Det var flot. Jeg blev faktisk lidt overrasket, hvor hurtigt du gik til at starte med. Nej, okay. Man starter altså stille og roligt, så putter man mere og mere fart. Og hvis man skal give stilkarakter, ikke? Så er det jo... Ja, så er det både rytter og ponyen. Ja. Det, der faktisk kunne være rigtig, rigtig sjovt. Det var, hvis du står på den ene side, så du laver, eller jeg laver tunnelen først, så får du bolden. Ja. Så skal du løbe på den anden side. Det kunne godt være sagt. Ja. Så skal vi måske gå lidt længere måske, ja. Så vi har lidt tid, fordi vi kommer ikke til at sparke igennem det samme. Jeg tænker, hvad fanden sker der? Der kommer to så, her. Så, der er en. Kom nu, Allan. Nu er pres på. Nej! Du er en tyr. Kan vi ikke så, Allan? Så, nu er den, Allan. Kom, kom. Allan, nu må du se med. Prøv, hun går så ujævnt trav med den, når det er mig. Så det så stopper lidt, så går den lidt. Altså, ujævn trav, når jeg, det er typisk. Hva? Kan du ikke lave første gang travlbanen? Jo, men jeg har faktisk ikke nærmest fået den. Jamen, det er sgu bare lige så. Hvor mange kan du tage? Og nu står den helt af. Den står virkelig og tænker, hvad fanden er det, der sker. Og det kan du godt bruge. Den holder øje med bolden. Altså, det er som om, du har lidt lavere tyngdepunkt, end jeg har. Jamen, jeg er jo lidt klar til at kigge på bolden hver gang. Kigger du under, eller hvor er du henne? Ja, der. Altså, over og under. Altså, over og under. Kan I gøre det? Ja, ja. Ej, hvad laver du? Det er helt vildt, at lave det der. Ej, det var også frækt der. Miste du det med skikker, eller hvad? Ja, ja. Jeg tænkte lige spille. Tak for kampen, Conny. Du er godt gået. Ja, du var smart til sidst. Du vil ikke lukke ferien. Jeg tror, Allan er lidt ked af, at han ikke fik lavet flere til at starte med. Og det sidste, så var der ikke nogen, der kunne få den ind. Ja, det klarer du flot. Det er hvad, du får... En gang skal være den første gang. Skal vi have en større hest, så kan det være, du har en større chance. Ja, større hest, større chance. Større. Ja. Ja, det var en god idé. Så kan vi opgradere? Ja, jeg finder en større hest. Og så sidder du på toppen, så? Ja, ja. Så skal du ikke finde til. Jeg vil sige, det vigtigste er, at jeg var lidt nervøs for, hvis vi ramte benet, at den så ville... Altså, at det ville gå ondt eller noget, men... Ja, pony, den reagerer jo ikke rigtig på det. Den er ikke mærkelig. Den tænker bare, det er lidt mærkeligt, det her. Men vi, når vi spiller stille og roligt, den mærker det ikke. Nej. Og det var lidt nervøs for mig. Det er dejligt, at den ikke... Hold op på bunden. Dejligt, der ikke sker noget for det. Ja, vi siger lige hej først. Vi er lige gode venner først. Og hvad hedder den så? Den hedder Bjørn. Bjørn? Ja. Den var den mest vindende springhest i UAE sidste år. Er det rigtigt? Ja, så det er en sej hest. Og det er kun dig, der er derude. Ja. Jeg kan godt lide, at du bare spiller mig i bunden. Brian, du starter. Ja, hvor hurtigt og så på langt. Jamen, det går sidelæs, når du kommer på tæt på. Det er ikke godt. Det går igennem, men det der, det er altså ikke godt. Det er okay. Det der, det er altså ikke... Det er okay. Men I må ikke gå alt for tæt på. Jamen, jeg tør ikke sparke så langt fra. Okay. Eller, det må være rigeligt. Den it's er der. It's a wrap. It's a wrap. Fik I den? Ja, ja, det var ikke den. Første forsøg. Det er fra I seje. Også vildt, vi skal bruge en stor hest. Ja, prøv at høre. Nyt er, der sidder en toprytter på hesten, ikke? Og styrer den rigtigt. Ja, ja. Så vi kan lave tunnel på den, ikke? Ja. Tak, Bjørn. Ja, tak, Bjørn. Ja. Hvordan reagerede den? Lige smule. Fint, ej, den kiggede lige, ikke? Den tænkte lige, hvad fanden er det? Du blev ikke bange den. Du var egentlig bare for at fjerne benene, ikke? Nej, det var bare fordi, den lige tænkte, hvad fanden er det, der kommer der. Den er ikke vant til fodbold, vel? Og vi har benskitter på også, ja, ja, der er gamasher på, så det er helt fint. Så Allan kan godt være med. Jeg er glad for, at vi fik den i første. Ja, jeg synes, det var mega godt. Jeg tænker, vi måske ikke lave mere med, hvis vi går her. Jeg tænker, det næste er, vi skal op på den. Det ved jeg ikke. Det er så spørger Tina om. Kan vi komme op på den? Ja, vi må gerne komme på den. Og du løg, hvis jeg går op på den, laver du ikke til den på den? Ja, jeg tror, jeg går uden for hegnet. Det er en aftale. Ej, jeg tænker, hvis du rider på den, så er det mere bare lige for at ride en lille tur. Kan vi ikke bare gå en tur? Ja. I venstre ben der. Så ved det op med bænken. Nej, ikke din tid. Venstre ben, så får du lige her, kan du selv komme op. Helt ind venstre, du skyder. Ja. Sådan. Og hvad tager jeg så? Tager jeg fat her? Ja, nu går jeg lidt med dig. Jeg synes, den går lidt skæmme, Tina. Det gør den også.
prøv at slappe af i armene. Så prøv at slappe af i kroppen. Sådan. Hvis du slapper af, så slapper den af. Det er det faktisk. Fordi hvis du spænder op, så tænker den også, hvad fanden sker der? Hvorfor? Men han kan godt sætte fødderne ind i stigbøjlen, ikke? Han kan sætte fødderne ind i stigbøjlen. Er det de der? Ja. Er det der, der sidder på siden? Ja, ja. Sådan der. Ej, det er faktisk ikke engang så slemt. Nej, bare tænk på at slappe godt af i skuldrene, og bare sådan slappe af. Og det er faktisk, det er nemmere at ride en stor hest. Fordi okay. Små ponyer, de er så hurtige i bevægelserne. Okay. Så en stor hest er også sværere at falde af på. Så også en for Det siger bare, at når man gør sådan her, så er det fordi, den slapper af. Okay, det er det, kan godt lide mig. Allan, kan vi ikke prøve at komme med bolden? Jo. Okay. Du er så modig med alt andet. Når det er dyr, så er det dyr. Oh. Er det meningen, at man skal spænde med lårbasserne? Ja. Okay, fordi jeg, i starten der gjorde jeg bare sådan her, så lå jeg nærmest falde med, og så ryger jeg bolden ned. Ja. Men lige snart jeg spænder med benet, så er det nemmere, fordi så kan jeg også komme herud. Ja. Jamen, du holder den der lige på sekunder. Okay, vi tager et sidste forsøg. Kan vi gå den vej ned? Ja. Okay. Men nu har vi den. Det er godt. Oh, det ruster. Og det var mega sejt, det her. Det var en lang tur. Det var mega sejt, også lige du kommer helt tilbage. Ja. Det hænger helt der. Sejt! Det var mega sejt. Men det er vildt, hvor meget det betyder, at jeg spænder i lårbasserne, og bare lader mig tænke på, at... Du sidder på en hest. Ja. Så har du fået min far her. Det ved jeg sgu ikke. Så er du ryddet af, så er det ikke så sjovt. Far, skal du en tur op? Måske ikke, fordi jeg er lige så rejse som dig. Kom nu, Per. Jeg laver mig og Allan tunneller imens. Nej. Det er ikke, ja, det kunne du sige, hvis jeg var i, hva'? Tør, Dorte. Ja, kom nu, Per. Hold. Tror du? Ja. Sådan der. Oh. Yes! Allan, hjælper du, Per? Kom nu, Per. Stærk, Per. Sådan der. Skal du have benet her? Sådan. Så er det lidt det samme. Bare prøv at slappe godt af. Jeg skal se ham i hovedet. Slap af. Ja, jeg ved det godt. Men jo mere man slapper af, jo mere slapper den af. Okay, jeg prøver så. Helt roligt. Så helt roligt, Per. Ja. Jeg synes, den der selvtillid, den røg lidt... Nej, den er faktisk god nu. Kommer ikke så mange kommentarer? Nej, for det går faktisk rigtig godt. Ja, det klarer du fint, Per. Ja, det synes jeg faktisk, det er helt godt. Hvordan klarer han det, Tina? Han klarer det rigtig, rigtig fint. Er det rigtigt? Ja, det er rigtig fint. Kan du mærke, om han er nervøs? Kan man mærke det, når du holder i snoren? Nej, overhovedet ikke. Jeg kan godt se på hesten, den er helt afslappet. Okay. Det er jo det, jeg holder øje med. Okay, det var den ikke med mig eller noget? Nej, ikke helt. Nej, jeg synes faktisk, det er flot. Men jeg tænker på, det er jo et stort dyr, jeg kan godt forstå, at man har respekt for det. Skal det man der, også da han var lille, ikke også? Ja. Hver gang det kom på dyr, så holdt han, skulle han holde os i hånden hele tiden. Jeg tror, vi kommer over på den snak, ikke? Vi er herude for at snakke om heste, ikke om hunden. Kan du sige hej til Ulla? Hej Ulla! Tillykke med fødselsdag! Jeg købte lige hest til dig. Ja, ja. Hun burde egentlig have været med. Jeg synes, det går rigtig godt. Der er lige lavslap, det har jeg slet ikke regnet med. Nej, du var lige spændt i hovedet til at starte med. Hvad synes du, han klarer det? Allan? Ja, jeg synes, han klarer det altid. Prøv at se, i god stil, ikke? Så når man sidder på... Altså, kroppen er helt opret der, ikke? Jo, han er. Skitten omvendt, ikke? Det kan ikke... Jamen, det kan ikke være værre. Shiner jeg selv til det. Jeg synes, han begynder at svede lidt på panden der. Ja, det gør han også. Han er sol. Også derfor, han har taget kasketten højere op. Det er begge fede ud. Nå, inden hopper ned. Ja, bare hoppe lidt væk fra hesten. Så drejer du ud af højre. Højre. Den vej, den vej. Det kan du også. Okay, det er sådan lidt... det er jo lidt princess-agtigt. Ja, sådan. Den har jeg ikke set før. Ej, det var en ny måde at komme af på. Ja, det har jeg ikke set før. Du får en high five, Per. Stærk far. Tak for. Det kommer sgu egentlig hurtigt af, det der. Ja, var ikke dejligt? Man lige hører til mig. Ja, det er slet ikke galt. Ah, det er kommet der. Nu ramte vi jo benet et par gange. Ikke på den store faktisk, men på den lille.
men det sker der ikke noget ved overhovedet. Det gør ikke ondt på den på nogen måde. Det er jo bare en bold, en blød bold, så hvis den lige rammer lidt, det er fint. Men den bliver selvfølgelig måske overrasket, for den er vant til en bold. Ej, men det er ikke fordi det går ondt. Han savler lidt, ikke? Lidt min sko. Ja, han nyder lidt af på græs. Det var bare græs. Okay, så der sker ikke noget. Det jeg var mest nervøs for, da vi ligesom fik ideen at lave tunneler på hesten, at det ville gøre lidt ondt, eller den ville reagere på en eller anden vild måde. Men den reagerer jo stort set ikke. Nej, det går ikke ondt overhovedet. Det kan godt være, den reagerer på at tænke, hvad pokker er det, der lige kommer, du ved. Den er jo ikke vant til en bold. Nej. Men det er ikke noget, der gør ondt på den overhovedet. For det virker egentlig bare som om man gjorde som et normalt menneske, nærmest bare lige sparker den væk. Ja, lige løfter benet lidt, tænker, hvad er det, der lige kommer der? Ja, lige præcis. Den fandt ud af, at den skulle igennem, så begyndte den bare at gå væk, ikke? Og lukke benene. Ja, lige præcis. Altså, det er jeg glad for. Altså, nu trillede vi også bare bolden. Ja, det er jo det. Jo, så havde jeg ikke fået lov. Eller Adam er kommet med en af hans verdenskendte taklinger. Ja, lige præcis. Så længe vi har gjort det helt blidt, så er det helt okay. Men tak fordi vi måtte komme forbi. Jamen selvfølgelig, det var sjovt at se. Ja, det var det helt sikkert. I kan selvfølgelig også se mere til Tina ind på Instagram. Tina Lund på Instagram. Skriv lige her nede i beskrivelsen, så kan I følge med der, hvis I vil se meget, meget mere. Altså, tak for det. Ja, tak. Åh, de gamle bilikale. Jamen allerede, jeg vil sige tak for det. Tak fordi jeg måtte kigge forbi. Det hele gik jo, som det skulle. Altså, jeg er ikke så nervøs mere. Jeg er glad og tilfreds. Ja. Hesten havde det godt, og der skete ikke noget. Og... anderledes dag, end det lige plejer at være her i Poloklubben. Ja, fantastisk. Jamen, vi vil sige tusind tak, fordi I så med. Like selvfølgelig gerne videoen og abonner på kanalen. Følg os på de forskellige sociale medier. Der står selvfølgelig også Tinas og Allans Instagrams nede i beskrivelsen. Så kommer der også på her. Ellers må I have en god dag derude. Og I kan selvfølgelig også skrive ned i kommentarfeltet, hvad I synes om det ville show op på hesten. Om I synes, jeg klarer det godt, eller det var helt skidt. Tog I selv. Vi ses derude. Hej, ses. Gå siden af, når du kommer på tæt på. Det der er ikke godt. Det røg igennem, men det der er altså ikke godt. Det er okay. Det der er altså ikke. Det er okay. Men I må ikke gå alt for tæt på. Jamen, jeg kan tørre et spark så langt fra. Eller, det må være rigeligt. Det må være rigeligt. Den er der. It's a wrap.